Hvorfor tage til Rom for at opleve Colosseum, når du kan nøjes med at tage ned i Skolegade nummer 33? Oplev den specielle romantiske stemning, hvor du er omgivet af store marmorskulpturer og springvand. Eller nyd kokkenes trylleri i det åbne køkken. Skolegade nummer 33, Colosseum, that's the taste of Italy.